Altså decentrale budgetter på baggrund af budget 2015, og den kommer fra FI-udvalget, og værsgo Per Seidler. Det er jo nogle af de penge, der har været noget forvirring om, og noget af det, som Enhedslisten også hentyder til i forhold til den måde, vi har lavet budgetlægning på. Og der har jo været et par sager, hvor vi ligesom ikke har været opmærksom på, at der måske er noget, der er blevet ud i forhold til den måde, vi har arbejdet med det på. Vi havde jo også kommunens konsulenter ind over, samtidig med, at vi fik lavet de her rapporter, som dannede baggrund for sidste års budgetarbejde. Det er jo egentlig noget, der stammer længere tilbage fra året før, hvor vi også arbejdede med det her, hvor der også blev indlagt en række besparelser på skoleområdet. Og man kan sige, at det FI har gjort med de her penge, er lige nu, at de ligger som en central pulje, og de bliver egentlig taget af kassebeholdningen. Og når man kigger på sag 580-sager, så kan man jo se, at når man har spurgt rundt omkring på skolerne, og det er skolelederen, der har udtalt det, jamen så synes man ikke, man har væsentlige påtrængende problemer ude i områderne. Det betyder jo ikke, at en skole ikke kan bruge flere penge, eller skolerne. Alt, hvad der bliver lagt ud af penge, kan altid blive brugt. Det ved vi godt. Men når man kigger på det her, så kan man sige, at de ved, at der er udfordringer. Og det er lige præcis det, vi kan bruge de 2,8 millioner kroner til. Det er, hvis vi ser, at der er nogle udfordringer, hvad enten det kan dreje sig om nogle enkelte skoler, inklusion eller andet, jamen så har vi muligheden for i FI-udvalget og så udmønte nogle af de her penge. Så økonomiudvalget, de sender det videre til byrådets godkendelse, og det gør vi også i Liberal Alliance. Tak til Per Seidler, så er det Jesper Yde, værsgo. Ja. Jamen det er jo det, vi snakker om med budget, der er jeg fuldstændig uenig med Per Seidler i, at jeg selv har stemt for nedskæringer på det her område. Det synes jeg altså ikke, jeg har. Men vi kommer til... det synes jeg, du sagde, for jeg har selv stemt for det budgettet, sagde du. Men det har jeg jo ikke kunne forstå, at der sker nedskæringer på 5,9 millioner ude på skolerne. Når vi... Og der har jeg haft mange samtaler med Per Seidler under budgetforhandlingerne, og vi var da overbevist om, at vi ikke havde... nu er det jo sådan, skoleområdet er jo et stort område, så er der det centrale under det, og så er det de decentrale, altså selve skolerne, ikke? Og der var det da vores opfattelse, at vi ikke samlet set skar i skolerne, og at vi faktisk, det sagde vi jo både til hinanden og offentligt, at vi faktisk gav lidt til skolerne, ikke ret meget, men lige en anelse. Så derfor undrede det mig rigtig meget med de der 5,9 millioner, det har jeg jo så brugt rigtig meget tid på at spørge ind til, og et af de svar, jeg fik, jeg synes ikke, jeg fik nogen fyldestgørende svar, men et af de svar, jeg fik, det var, at jamen, det havde vi besluttet i budget 2015, og det er en lang snak, og det står i sagsfremstillingen, at der var nogle overslagsår, altså nogle de næste år, hvor det var lagt ind, men vi havde lavet en budgetbemærkning om, at det skulle tages op, budget 16. Og jeg spurgte faktisk til det under budget 16, at nu var den her væk, og det mener jeg, at jeg fik at vide, at den var slettet. Det viste sig, at det var den ikke. Det vil sige, sådan som jeg opfatter det, og synes det også er blevet erkendt, jamen så er der taget 2,8 millioner fra skoleområdet i 16 og 6,7 i overslagsårene, uden at der egentlig er en politisk beslutning bag det. Okay. Det er så erkendt. Hvad gør man så? Og der kan man sige, hvis du så går ned i detaljen, så har man valgt de 2,8 millioner fra 16, der har man valgt at sige, at de 800.000, de kommer fra det centrale, og de 2 millioner er taget fra skolerne. Der er det så, at nu siger man FI-udvalgets indstilling, men altså vi har jo, det var et meget, meget mystisk FI-udvalgsmøde, vi havde, fordi da vi dukkede op, der var alle indstillingerne skrevet. Der var lavet forlig dagen før, hvor tekst, der var intet, der kunne rettes, alt var skrevet, og der var blandt andet lagt her, at de 2,8 millioner, jamen, de skulle lægges i en central pulje, og det betyder, det er jo, at man har, med den her beslutning, hvis man beslutter det her, så har man taget 2 millioner fra skolerne, okay, det har man gjort i forhold til 2015, som en nedskæring. I et svar fra forvaltningen til os, der står der, at jamen, hvis det er de 2,8 millioner kroner i 2016, det vil på helårsbasis betyde en reduktion i lærer-pædagogstaben på ca. 16 fuldtidsstillinger. Og det vil sige, så snakker vi om 10-12 stillinger, man nedlægger med den her. Så kan man sige, så er der en central pulje. Jeg synes sådan set, ideen om en brændslukningspulje er god, men problemet er, at du tager den fra skolerne.
Det synes jeg er et kæmpe problem. Det er den ene ting. Den anden ting er, når vi nu er enige om, at det var en fejl, at der ikke er en politisk beslutning om at tage 6,7 i overslagsårene. Det er voldsomt i forhold til, hvad der ligger i overslagsårene ellers, ikke? Jamen, så er det min mening, at jamen, så skal de jo pilles ud af overslagsårene. Så skal de jo ikke stå der. Hvis man så vil have tage den besparelse, så må man jo tage det op i budget 2017. Så jeg kan ikke, i indstilling til FI har jeg kun taget forbehold for det tredje punkt. Jeg kan faktisk ikke gå ind for nogen af dem. Jeg synes selvfølgelig, det er positivt, at de 2,8 ikke bliver taget fra skoleområdet. Det har jeg ikke noget imod, at de ikke bliver taget. Men at tage de 2 millioner fra skolerne, det synes jeg er et kæmpe problem. Jeg synes også, det er et kæmpe problem at indarbejde de der 6,7 millioner, var det heldigvis, besparelser i årsagsåren. Så jeg kan ikke stemme. Tak til Jesper. Så er det Christine Bille. Værsgo. Ja, tak. Men vi er da ligesom Enhedslisten i SF tilfreds med, at den besparelse, som ved en fejl var blevet skrevet med, den nu bliver neutraliseret ved, at den tilfalder skoleområdet, ved at vi tager pengene op af kassen. Og vi er også tilfreds med, at de bliver brugt netop til at give det skoleforum, som vi nu nedsætter til lidt motivation for at gå ind i en seriøs rådgivning omkring det her, fordi der er faktisk noget at gøre med, hvis der er skævheder i det, som trænger til at blive rettet op. Og så rejser Jesper også spørgsmålet om de der 6,7 millioner i overslagsårene. Og det er jo rigtigt, at det er nogen, som i den samme, kan man sige, den samme fejl er blevet stående uden en politisk beslutning. Men når de står i overslagsårene, så er de jo til enhver tid til politisk beslutning. Og så kan vi jo se til den tid, om det er dem, vi har brug for, eller det er færre, eller det måske ovenikøbet desværre kunne blive flere. Det tror jeg ikke på, når børnetallene ser ud, som de gør lige i øjeblikket. Men altså, vi kan godt bakke op om det her, fordi vi synes, det er noget af det, som er med til at afbøde nogle af de skævheder, der kunne være i det, og vi synes også, at det er fint, at vi har mod til at tage pengene op af kassen, selvom det jo altså ikke er noget, vi meget går ind for i økonomiudvalget. Men SF kan godt bakke op om den her indstilling. Tak til Christine Bille, så er det Nette Kvist Busk. Fordi jeg er optaget af, hvordan vi fremadrettet sikrer, at sådan noget ikke sker igen. Det her, det er jo ikke den eneste sag, fordi vi havde det jo også med tilskud til tidlig SFO, til friskolerne. Og jeg ved, at det er administrationsopgave at sikre, at budgettet og overslagsårene er transparente. Vi har jo talt om det tidligere også i dag, da vi havde et andet møde. Så det her giver mig også anledning til at sige, at vi har også en opgave, vi politikere, at huske på, at overslagsårene danner altså præcedens, hvis vi ikke sørger for at stoppe det. Allerede når man snakker overslagsårene, så begynder man at tage det til sig ude i de udførende institutioner. Så jeg vil hejse flaget for, at I politiske kollegaer husker på, at det, man bare skriver ind i overslagsårene, det er der altså nogen, der tror, der kan blive til virkelighed. Så det er hele tiden meget, meget vigtigt at vide, hvad vi beslutter, og hvad der ligger til kommende beslutninger. Men jeg følger Enhedslisten her, og jeg roser Enhedslisten for, at Enhedslisten er trådt i karakter. Tak til Nette Kvist Busk. Så er det Ole Bollesen. Værsgo. Jamen, det ligger lidt op af Christine Billes snak om, at vi faktisk støtter det her. Vi er glade for, at pengene er kommet frem igen. Og så vil jeg godt sige, at vi støtter jo samtidig en gennemsigtighed i budgetlægningen. Og det er vi faktisk blevet lovet i dag. Jeg synes, det er godt, det er kommet frem, det her. Sådan at vi både som politikere og en opfordring også til administrationen om at være mere opmærksom på, så vi ikke går fejl af hinanden. Så ja, men vi støtter selv ved forslaget her. Tak til Ole Bollesen. Så er noget Christian Haugbue flere tryk sig ind. Det er sådan set i forlængelse af det, jeg sagde under sidste punkt, hvor jeg sådan set var efter dig, Jesper. Det her tilfælde her, der vil jeg gerne rose dig. Jeg synes faktisk, det arbejde, du har gjort lige netop omkring det her punkt her, det er prisværdigt, og det er utroligt flot. Det er et eller andet sted, der må jeg blank indrømme. Hvis du ikke har gjort det arbejde, som du har gjort, så har jeg simpelthen ikke fået øje på det her. Så tak for det. Og at, som det også blev sagt her, de der 6,72, dem har vi ikke umiddelbart sagt ja til. Det forholder vi os til om forbindelse med den kommende budget. Tak til Christian Haugbue. Og som en kommentar til, at den her situation opstår, ja, så er det ganske korrekt, at der er sket en misforståelse mellem forvaltningen og det politiske system her. Jeg er også glad for, at vi finder en ordentlig løsning på det, fordi det er ikke sådan, at man kan placere et ansvar et sted og så fritage den anden afdeling af det. Det er et mixmarks af, at vi som politikere skal være opmærksom på, hvad vi bemærker i budgetbemærkningerne og følge op på det.
lige så skal forvaltningen. Og det er fint, at vi gør det på den her måde, fordi så kommer vi videre i bedst muligt samarbejde. Jeg har ikke hørt nogen begære afstemning på det her. Det gør Jesper. Så skal jeg bede de, der kan stemme for indstillingen, om at rejse sig. Ja. Tak for det. De, der stemmer imod, rejser sig. Ja. Tak for det. De, der hverken stemmer for eller imod,